Gustav Markusen, du er tilbage i Lyngby efter en U21 landsholdslejr, kan man vel sige, og spillede mod Østrig, hvor du fik din debut. Hvordan gik det? Ja, det var fedt. Det gik fint, synes jeg. Det var dejligt at få nogle minutter. Vi spillede mega godt som hold, synes jeg, og jeg kunne også se på resultatet. Så nej, det var dejligt, rigtig dejligt. Og hvordan var det at være afsted? Altså, hvordan var niveauet? Og følte du kunne være med os? Sindssygt højt niveau, og overraskede mig, hvor søde fyre de egentlig alle sammen er, og synes også bestemt, at jeg kunne være med. Jeg følte, at det var her, jeg skulle blive, og sådan noget, så det var jeg glad for. Ja, generelt rigtig, rigtig fedt. Der var sgu ikke noget dårligt at sige der. Og nu er så tilbage i Lyngby. Hvor fedt er det at være tilbage med holdkammeraterne? Det er også dejligt. Det er dejligt at komme tilbage. Ærgerligt, at jeg ikke lige kunne være med mod Randers. Men fedt at være tilbage. Jeg synes, der er en fin stemning i klubben. Vi gør os klar til kampen på stadion på lørdag. Og netop kampen på lørdag er mod OB. Hvad skal der til? Det er jo et stærkt hold, I skal op med. Hvad skal der til for at få et resultat mod sådan et hold? Jamen altså, vi har jo spillet mod dem for ikke så lang tid siden, så vi ved ligesom, hvad vi kommer op imod. Og det har vi jo nok lært af, hvad vi gjorde. Vi spillede en dårlig første halvleg derovre i OB, men kom stærkt tilbage og synes faktisk, vi var det bedste hold i anden halvleg. Så prøv at tage nogle af de momenter, vi havde dermed, og så tage den derfra. Men jeg tror, der er bestemt på, at vi kan få en sejr.